Og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så det må I endelig være søde til at like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så bliver jeg rigtig glad. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det, at jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved.